Jeg har gjort det en gang i dag, det var det. Hvorfor er det rigtigt? Jeg håber det virker. Det var dobbeltkill. Lol, det er vildt. Så lækkert det sikkert også. Insta-swappet. Hva? Første forsøg, forsøger. Er du klar? Kan du se det? Og det var på mit første trickshot. Filmer du ikke lige det der? Yes. Hvor er det luksus.